Det her amerikanerskab har en dårløsning, og det giver dig adgang til dine drikkevarer og snacks i lågen, uden at skulle åbne den store låge. Det reducerer spildet af kold luft med 46,5%, når du bruger den lille låge til at få fat i mælken. Du vil også glæde dig over størrelsen på hylderne i lågen. Der kan stå ret store flasker, så de ikke behøver at optage plads inde i skabet. Skabet har samtidig en rigtig god LED-belysning, så du tydeligt kan se alt det, der står bagerst. Skabet har ventileret køling, som giver dig en ensartet temperatur og luftfugtighed i hele skabet. Fordelen er, at din madvarer vil holde sig længere, uanset hvor du placerer dem. Samtidig så har den Moist Balance Crisper, og kort fortalt, så vil den kondens, som fordampning fra madvarer er med til at skabe, ligge sig på gitteret, i stedet for omkring maden som i et almindeligt køleskab. Det bidrager til en god og stabil fugtbalance i skabet. Som i alle rigtige amerikanerskabe, så har det her skab også dispenser med vand og is. Den optager heller ikke unødig plads i frysedelen, så du har masser af god plads til frostvarer. Og der er ingen grund til dårlig samvittighed, når det gælder strømforbruget. Skabet har nemlig en unik kompressor, der reducerer energiforbruget med op til 32%. Og der er 10 års garanti på det. Derudover så kan du bruge appen SmartThink på din telefon, hvor du kan kontrollere og styre dit køleskab. Og sammen med Smart Diagnose, så kan du finde alle de små fejl, der kan komme, og finde en løsning. Du får hurtigt at vide, om du selv kan fikse det, eller om du skal ringe til kundeservice. Du kan altid ringe til os og få svar på dine spørgsmål, også når du har købt.